Du har altså også en telefonlomme her også, og kan bruge telefonen. Lige der. Så dem på fat i. Der har jeg nemlig. Du kan jo. Hey Rasmus, må jeg lige se de billeder, du har fået af mig? Du sagde i går, der sagde far, at du prøvede at tage billeder af mig. Det har jeg ikke. Jo, det har du. Det tror jeg ikke. Man kan godt se. Jeg synes, det er fisk, det er værd. Det må I smage. Er det også en HTC, du har der? Nej, det er en iPhone. Det er en iPhone. Undskyld, den ligner mig, når det... Nej, den gør ikke. Jeg så faktisk godt, når du siger det, der var det der Apple bag på. Men ikke på det.